Rigtig hjertelig velkommen til Dansk Fjernvarmes 60. 20. landsmøde. Fjernvarmen står over for store ændringer. Formanden for Dansk Fjernvarme, Jesper Frost Rasmussen, havde i sin åbningstale på Dansk Fjernvarmes landsmøde 2018 ros til fjernvarmeselskaberne. Jeg glæder mig over, at fjernvarmeselskaberne har snuden i sporet, og at vi arbejder på at levere, hvad vores kunder og ejere forventer af os. De forventer, at vi leverer billig, grøn varme altid. Og de forventer, at vi driver selskaberne så effektivt og passer på pengene, og ikke bruger alle vores vågne timer på at opsøge nye eventyr langt fra kerneforretningen. Godt landsmøde, og tak for ordet.